Hej, jeg hedder Jonas Han, og jeg er parkourinstruktør her i AGF. Og i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver wall run, hvor man løber op ad en væg. En vigtig ting er, når du laver wall run, det er dit afsæt. Det er når du kommer ind, at du ikke har din fod alt for langt nede, for ellers så glider den bare ned. Og så skal du også sørge for, at du har masser af kraft på, når du laver det. For hvis du kommer lige så stille hen, og sætter foden i, så kan du ikke rigtig komme op af. Så det der er vigtigt er, at du har rigtig meget fart på, og så du sætter ind, al kraften kommer ind mod objektet, fordi så har du meget bedre greb. Godt. Så når du kommer ind og sætter foden på her med masser af kraft, så gælder det om at komme op af. Og ikke så meget, at du for eksempel skubber dig bagud, men når du skal op, kan du komme hen og komme op af. Godt. Når du så kommer op på noget med wall run her, så er du nogle gange i den her position, og så er det jo rigtig dumt, at du sætter knæet op, eller benene op på den her måde, fordi det ødelægger dit ben, for eksempel når du har det mod en kant. Så derfor er det vigtigt, at du kommer op med foden i stedet for. Og en let måde at komme op med benet på, det er, at du svinger det ene ben ud. Så kommer du op med røven, og så er det meget nemmere at sætte benet op. Så du svinger op og sætter benet i. Og en ting du kan sætte på wall run, det er noget der hedder crane. Det er når du kommer ind, fod på, og så sidder du på det ene ben, og så lige skubber du op.